Ja, det er for en lorte lejder. Ja, du er lige dernede. Ja. Ja. Lige tryk lidt hårdere på den. Jeg trykker dig så hårdt, jeg overhovedet kan. Indtil nogen ønsker en dialog, så vil jeg gerne fortælle lidt om den spændende påskeuge i... Dejligt. Man bliver helt glad, når man, når man ser den her dumme bog gå op i røg. Der er en stor forskel på Sverige og Danmark, og det er, at de personer, som ikke kan anerkende, der ikke kan anerkende demokratiet i Sverige, de er mange, mange flere, og de har meget mere fysisk voldelig magt, end de har i Danmark. Thank you.